Hej alle sammen, jeg hedder Fils, og I skal se, hvad jeg har købt. Først så har jeg købt denne her tyggegummi-maskine, hvor man bare lige kan dreje her. Så kommer der et tyggegummi. Jeg tror, den er ikke ud. Men ved du, hvad jeg ellers har købt? Jeg har simpelthen også købt sådan en her lille engel, man kan få på sin halskæde. Og prøv at se, der står, det kan jeg ikke lige se, 31. januar. Fordi jeg fødte den 31. januar. Prøv at se, der står også her. Guardian Angel. Always protect you. Den er til nogle af 50, tror jeg, og købt i Borg ID. Og det samme med den her. Og så kommer de fede. Nemlig det her anførerbind, der er købt i Sport 24 til, 50 kroner. Men det var simpelthen det. Like og subscribe.